Inden det er en hel masse. Øj, hvor er det kort. Må jeg lige bare en på hjem? Det skal bare endnu mere. Men det gør og nu til vejret. I dag bliver det dejligt ud til vejr. Ja. Men hvor meget skal jeg skal lige holde den her. Kan I have fået? Hvor er hullet henne? Her. Har du prøvet det før? Du skal jo. Du skal meget af. Hvordan? Men det går jo ud af. Hallo? Hallo? Skal du have det helt? Du skal indføre det. Er det ikke bare sjovt?